Jeg tror, det var en søn eller sådan noget. P7 han lige forbi. Min bedste makker der. Hans søsters ældst. Han har givet ham en eltandbørste i julegave. Den kunne han ikke rigtig finde ud af at håndtere. Han var faktisk blevet lidt rej for ham. Lige pludselig så ringer telefonen. Så er kraftedet med TV2 Zulu og ringer. Hvad laver sådan en gammel underlivsterrorist der? Underlivssabotør. Sådan en underlivsfrihedskæmper. Sådan en underlivsfrihedskæmper der, sådan en matros på sådan en underlivsdestroyer, styrmand, først styrmand på en underlivskaptajn der, en løjtnant. Først styrmand, kaptajn, løjtnant. Hvad laver oberst? Hvad er fjeder? Hvad laver han sådan en nytårsaften? Jeg har tænkt mig at tage ud sammen med Per. Vi er bedst marker der. Drikke en masse stifter og sådan noget, og fylde krudt af. Holde os til en masse damer, som vi ikke kender. Jeg ved godt, hvor man åbner sådan en. Også fordi man også det laver sådan noget, hvor man godt kan spise uden at dø. Jamen, vil det så ikke være en god idé, hvis der er sådan, at jeg bliver lidt. Det er tit prøve. Hvis der er sådan, I så noget inde i mine øjne, så var jeg ikke frygt. Det var modsat. Det var ro. Der var faldet sådan ro over mig, fordi nu vidste jeg. Nu fik jeg de gyldne råber og sådan noget. Og sådan noget her, det er fordi, der ikke er spar på noget. Det er noget af det dyrest. Eller det er ikke dyre. Det er ikke rigtig dyre. Det er bedst dyre. Og så det er bare sådan noget, jeg altid har på køl. Jeg tilprøver. Det er meningen, der skal være så sur. Og det vidste jeg godt, og det er det, jeg allerbedst kan lide. Sådan som jeg så nu, det er fordi, jeg nyder bare. Det smager lidt, når man er klemt, den grebfrugt, og så putter brus i. Bare ringe med en bedst. Jeg får gået ind i en champagnebutik, jeg vil have det, der er allermest sur. Bare... Nå, men de ringer der. Nå, men fædre, hvad er sket i hele år 2015 her? Det er snilt, siger jeg. Der er ikke sket det store. Der har været valgt 2 gange, så vi tabte til Sverige igen. Der vil jeg fandme godt se Johnny Margrethe, hun prøver at fylde 20 minutter ud med. Fædre, det er sgu ikke det eneste. Nej, hvad så, Zulu? Du skal også fortælle om, hvad der er sket i dit egen liv. Nå, så er en helt anden historie. Så når jeg så håber, at kraften med i spændt og sikker, at jeg selv har puttet hjelm på. For nu kommer der fandme til at ske noget. 2015. Det vil så sige, i 4. år, der er sådan lidt. Jeg tror, jeg er 24. Jeg er 23 år gammel, og jeg er udstyret som elefant. Det var allerede i januar og februar måned, altså når vi var på noget vildjagt i Polen og sådan. Og jeg nede skyde nogle vildsvin. Vi skød dem ikke for sjov. Der var en fattig, sulten landsby i Polen. Jeg reddede. Den terroriserer simpelthen en landsby, sådan den her gris. Jeg reddede en landsby. Den gik og spiste afgrøder og sådan, og de vidste ikke, hvad de skulle gå ind. Det var en så. Det var ved at blive vinter. Det var vinter. Hvad skulle de stille op? Det eneste, de har, det er hakker og river, og så når jeg går til angreb på sådan en forbandede monster med. Og så de siger, Fædre, han kommer derhen. Jeg redder lige nogle polakker. Jeg er også lidt Nej, jeg har engang set noget, hvor der er sådan, der er nogen, der kvæler en ko med sådan en ræb, hvor der er sådan, det er sådan et ritual. Nå, men det er også lige meget. Og så nej, så tror jeg er op, du gør sådan en P7's, så det er så P7's bror der, så når jeg ved ikke rigtig, hvad der er sket der, så når jeg tror, der er noget i grundvand. Hans yngste datter der, så når hun halter noget, en ben der, den er ikke lang nok, og sådan lidt ligesom sådan for høje sko på. Selvom hun er 5-16 år gammel, så er det eneste, hun snakker om fredag, der kommer hjem til Disney-show og får noget snøjler. Så er vi oppe og hente hende der. Ja, så kan jeg lige se, der er en af pædagoger der, og så når hun står sådan og blinker til mig, så når jeg kan godt se, du går sådan, jeg er nøje i vesten, og så når jeg har været i stifter, jeg er aldrig rigtig i vesten. Og så hun kommer hen, og så siger hun sådan, hvad laver sådan et par fyre? Hun siger, hvad laver sådan, hey Fædre, hvad laver du sådan en dag som en dag? Og så siger jeg, nå, vi er lige oppe af hende af handybag der, eller hende af en sød, rigtig sød bitte pige der, som jeg overhovedet ikke ser noget problem i. Hun går strunk og spændende, vil jeg sige. Det er som om, når hun går, så har hun ligesom noget selvtillid og noget attitude. Lige så strunk, men hun går lidt ligesom om, det klør på ryggen. Klokken var lidt i fyraftsbejr, så hun spurgte sådan, hvad, hvis jeg lige skynder mig for de her unge og passer færdige, så når jeg kan så ikke lige hoppe med ud og få en på bajer, så siger jeg, jo. Ja, jeg ved ikke rigtigt. Nej, var det hende? Der er så mange. Men jeg kan ikke rigtig huske, om det var hende egentlig. Eller det var hende, der dagplejemor, der blev rivet under præsending. Jeg kan ikke huske. Jeg husker i hvert fald, at hun fik næseblod. Det var endnu en præsending med en ensilage og sådan, og så fik hun næseblod, så begyndte hun at nyse sådan. Det fik begge to. Jeg fik ikke. Jeg blød ikke ud min næse. Jeg kan ikke bløde. Det var ikke, fordi jeg ikke gad at redde hende. Det var ikke på grund af, at jeg skulle bare lige ud og få den frisk luft. Det var også lige måde.
Og grund til, at hun besvimede derinde, det var ikke på grund af, at det var ensilage, vi lå og rige op af. Det var faktisk på grund af alt det pys, hun fik. Ikke iltmangel. Hun besvimede af pys, ikke ensilage. Ellers laver, jeg kunne huske, der var en eller anden for Aalborg af, hvad det ellers, noget mulatter og sådan noget, jeg ikke rigtig kunne tæmme. Eller kunne tæmme, og nemt tæmme. Hun var frem. Og jeg lavede sådan 13, 14, 15, ikke på den 0, 150 damer, 200, 1000, nøj med 1000, 4000 damer, 5.000, og så lad være at spørge. Og der er ingen af dem, der nogensinde har set som en før. Bare lister. Så har kvinder jo haft stemmeret i 100 år. 5. juni, jeg synes nok lige, at jeg snakker med et par stykker hjem, hvor der er sådan, de sagde, fede, stod en parti, så har jeg meldt mig ind, meldt mine børn ind, og alt muligt pis. Det er derfor, jeg har valgt at være kvinde. Det er derfor, jeg har valgt at være kvinde. Det er jo fordi, fædre, vi har haft 100 år. Vi må stemme præcis, hvad der passer os. Jeg vil stemme på dig, fædre. Og det er ikke bare én, der har sagt. Det er mange, der har sagt. Der er mange, der har sagt til mig, fædre, vi stopper med at stemme. Vi er sådan cirka 770.000 kvinder, der stopper med at stemme, fordi at vi ved, hvad der er bedst for land. Hvad er bedst for land? Vi lægger vores stemmerne ind. Så siger jeg, nu stopper. Hun siger, fædre, ja, I kan ikke stoppe. Vi skal da ind i Folketing. Det er fordi, du ved, hvad kvinder de vil have. Du har lægget mig sart op til en navle. Ja. Du har givet mig 7. Har du orgasme? Du giver mig 5. Du giver mig orgasmer nok til, at jeg kan stoppe. Jeg kan stoppe så mange orgasmer, du giver mig. Jeg ved præcis, hvad du står for. Det, at jeg slækker hende sådan, at hun fik så mange orgasmer, det får hende op på en højere plan, kom i kontakt med nogen, rundt blev en religiøs, alt det fisk, jeg slækker på hende. Jeg kigger lige op. Jeg lå og slækker hende ned. Jeg slækker ned i mellemkød. Jeg slækker forbi hende røvhuller. Kigger op, så er først, hun kigger bare ned. Hun er lige fuldstændig helt fjern. Hun ved godt, jeg søger øjen. Så siger hun, jeg kan have dig ind i Folketinget, fædre. Det er fordi alle rødstrømmen, de kan godt lide, at man slikker mig i røv. De kan godt lide, at man tager mig med hals og slikker mig i røv. De kan godt lide sådan at kvæle. Rødstrømmer kan godt lide, at man kvæler om og slikker mig i røv. Hun har stemmeret. De vælger så at blive kvalt og slikke i røv. Og slimmer. Andreas Mogensen. Den første dansker i Rom. Det er direkte løgn i hans hals. Jeg har sendt mange kvinder en tur rundt om månen. Det kan godt være, at han er astronaut eller sådan noget. Ja, faktisk, han har trænet tid. Jeg har også trænet tid. Vi blev trænet i at blive slynget rundt, spise noget ringmad, dukke sådan nogle pigtråde. Det er det. Det har jeg også prøvet. Jeg har før prøvet, og så jeg synes, det var sjovt. Han synes, det var hårdt. Jeg synes, det var sjovt. Jeg synes, det var griner. Jeg har før prøvet at spise noget ring, dukke med nogle pigtråd og løbe rigtig langt. Jeg har også før været på månen. Eller jeg har aldrig været på månen. Jeg har før været i Rom. Jeg har aldrig været i Rom. Hvad er det ude i Rom egentlig? Der er ingenting. Andreas Mogensen, det går op i de røver. Det må ikke være spændende hernede. Eller Mars. De vil spare mig til Mars. De er NASA ringer mig op. Jeg går hen. Tager er fædre. Ja. De er fædre af dig. Ja. Hvad laver du? Jeg lægger lige rent nogle kvindfolk, men okay, det er NASA. Hvad laver du den dag, hvor vi skal til Mars? Så jeg spørger ikke, hvad jeg laver. Er ligesom ham der, Andreas Mogensen og sådan noget. Nej, det er ikke sådan noget letvægt og noget. Det er, at du skal til Mars op og dyrke nogle grøntsager. Husk de tøjdyr, kaste bajer, få planet til at skinne lidt. Det kan jeg godt. Vi finder ud af. Så har vi et valg igen. Ikke, at man skal være direkte stolt af, altså, men jeg fik da ikke stemt. Så har vi byttet hende den ene statsminister ud med hende den anden statsminister. Og jeg er rig en af dem. Og det var ikke hende med den tykt lesbisk med stikkelsbøjen. Det var hende en høj tynd, der ligner noget, der er lavet af neutralt leder. Sjov historie, faktisk. Jeg har faktisk engang en, der lignede Inger Støjberg. Med samme hår som Inger Støjberg. Samme holdninger som Inger Støjberg. Så var Inger Støjberg. Det var det tavleste fisk, jeg nogensinde har fået. Jeg håber, hun vælter på cykel. Jeg har aldrig nogensinde rig en Bornholmer eller en svensk. Det er bare, jeg siger bare, hvis det er sådan af. Jamen, det er også lige meget. Ikke at jeg blev døv. Syrien. Det korte lange er, at der nok ikke nogen syrer, der er kommet til Sverige uden min... Jeg vil ikke komme til Sverige. De kan bo hjemme med mig. Hvis de bor hjemme med mig, også lige mod med alt det her politik. Jeg tror, det er noget med hans hånd. Han har hammer og søm i nogle rumløse. Jeg har også fedt enormt med mange priser. Altså ikke... Altså jo, men det er sådan... sådan lidt Nobelpris. Den er fået. Jeg er før rig en tyk til mjølkentræf. Det kan godt være, at Morten Olsen, han har fjederhår, men træn, det kan han kraftedeme ikke. Morten Olsen, han er sådan lidt døv. Sammen med hans sms åbenbart. Han skriver til spiller. Fordi der er åbenbart ikke nogen af dem, der fatter en noget som helst. Så vil jeg da også godt lige sende en varm tank til Grønland og Søens folk. Godthåbs, Malik. Hvis du ikke har de 3400, som skylder mig, så...
2016. Det kan ikke være nogen hemmelighed, at Fjeder han ønsker sig en kæreste. Eller en kæreste? Ja, en kæreste, der ikke findes. En Fjeder? Ja, hvad er der? Er du ligesom Chuck Norris? Jamen, ønsker du dig så ikke en kæreste? Nej. En lone wolf. Eller du, der ikke har en kæreste, ønsker I få en kæreste. Nu når vores herre ikke rigtig kan finde ud af det, så er Fjeder bevare Danmark. Godt nytår.